Bare roligt. Kan du gætte mig? PGA's regler eller det juice? Der skal helst ikke være forskel. Ifølge side 33 i den her udmærkede regelbog, der står der, at det nærmeste punkt for lempelse, det er referencepunktet, når man tager lempelse for uden straf for en gene for en ikke flytbar forhindring. Et unormalt overfladeforhold eller en forkert green. Og det er det punkt på banen, som er nærmeste sted, hvor bolden ligger, som ikke er nærmere hullet. Og, hør nu godt efter, hvor hvis bolden lå der, gene for den foregang, hvorfra lempelse søges, ikke vil eksistere for det slag, som spilleren ville have udført fra den oprindelige position, hvis forekomsten ikke var der. Nu glemmer I det aldrig, vel? Der er 150 sider af den slags. Det er simpelthen ganske enkelt, måske den mest kedelige bog, der nogensinde har skrevet den her. Det er bare simpelthen ud af, at hvis der er nogen, der har problemer med at sove om aftenen, så glem alt om sovemedicin, glem alt om alkohol eller sådan noget. Prøv den her på natbordet. Hvis I kan klare mere end 3 sider uden at falde i søvn, så gå til læge, fordi så er det alvor. Det er ganske enkelt helt umuligt. Det er sådan, at selv brugerne, de kan det ikke ordentligt. Mange af dem. Der er nogen, der kan bevares, men der er rigtig mange af dem, der ikke kan. Og vi har en masse situationer på, selv på Europaturen og de helt store turneringer, hvor spillerne, jamen de kan det ikke. Den situation i Sydafrika for nogle år siden, kom med på tv og det hele, står nogle svenskere der og tilkalder en dommer, han vil gerne have lempelse fra et eller andet, han stod der. Og dommerne, de er lidt trætte af det her engang, de vil have lempelse fra alt, jo, ikke? Og ham der, dommeren, en godt Mr. Johnson, han kom hen, og han kiggede en gang på det, og sagde, no, så han så gik han igen. Og svenskerne så, but Mr. Johnson, I don't understand. Mr. Johnson har rullet lige i gang med øjnene og sagde, okay, hvilken del af svaret var det, du ikke forstod? Endet eller ordet? Der kan være en situationer, som kan bringe selv eksperterne i tvivl. Jack Nicklaus havde engang en situation. Han ligger i en green bunker på op på 18. green, men i bunkeren. Og lige bag ved bolden, som man skal til at slå til, der ligger der en jordnød. En peanut. Han kan ikke rigtig lide det der. Og I ved jo godt alle sammen, at i en hazard, der må man fjerne det, man kalder tilvirkede ting på dansk, på amerikansk, der hedder det man-made objects. Altså hvis det er naturgenstand, så må man ikke godt, hvis det er man-made, så må man gerne. Og Niklas tilkalder så en dommer og argumenterer for, at den her peanut jo er pillet ud af sin skal, og derfor er et man-made object, og dommeren han vil altså ikke rigtig købe den her. Det må altså være en løs naturgenstand. De diskuterede frem og tilbage et stykke tid, og til sidst så og Niklas Gies og dommeren vil, det måtte være en løs naturgenstand. Så går Niklas ned i bunkeren igen, og så lige inden han skal slå, så kigger han ned i en gang. Hey, wait a minute, it's a roasted peanut! Prøver alt. Tro mig. Så er der også det med problem med langsomt spil engang imellem. Og der er turspillerne jo sjovt nok ikke bedre end de andre. De kan spille uhyggeligt langsomt engang imellem. Der var i mange år en spiller på Europaturen, Tony Johnston. Han spillede normalt rimelig hurtigt, men en gang imellem, når han spillede dårligt, så blev han langsommere og langsommere og langsommere. Han vidste ganske enkelt ikke, hvor bolden ville flyve hen, og så kunne han ikke få sig selv til at trække på aftrækkeren. Så blev det sådan nyere, man kalder pre-shot-rutinen, den blev længere og længere. Flere og flere prøvesving, flere gange skulle han hen og kigge og stå der over bolden, og I kender alt det der, ikke? Og produceren var ved at blive rigtig godt træt af ham, fordi hver gang han skiftede over til et billede af ham, ikke, så var han slet ikke klar til at slå. Og vi skulle se på det her. Det tager et par minutter nogle gange for ham at blive klar. Kan I huske det? Der Garcia regrippede hele tiden også. Han prøvede alt det der. Nå, han er så ude at spille med Darren Clarke, og han er inde i en af de der, og det tager evigheder. Og så tror man, nu er han ved at være klar. Endelig, så får han øje på Darren Clarkes skygge, som er krøbet ind i hans synsfelt der. Han siger, Darren, could you move your shadow, please? Og Darren Clarke, han står og læner sig op af et reklameskilt lidt derfra, ved at være godt træt af det her. Så siger, well, it wasn't bloody there when you started. Så er der det der med at give og tage råd. Regel 8. Vi ved godt, at vi ikke må spørge de andre, hvad for et jern vi har brugt og så videre. Man må heller ikke give råd, faktisk. Det er der mange, der glemmer. Men det kan selvfølgelig gøres mere eller mindre elegant. Der var en argentiner engang, der hed Roberto De Vincenzo. Ja, han er faktisk stadigvæk. Han er nået op i årene. Han vandt British Open tilbage i 1967. Skulle have været i omspil om US Masters i 68 også. Man kom til at stå under på en forkert score. Han var det helt store ikon nede i Argentina.
Så da Roberto han bliver 50, der vil det argentinske golfforbund gerne gøre noget specielt for Roberto. Så de inviterer datidens Tiger Woods, en gut, der hedder Johnny Miller, som mange af jer kender som kommentator i dag. Ung, lyshåret amerikaner, flot fyr, der kunne slå længere end hest på sparken. Ham inviterer de ned til Buenos Aires for at spille mod Roberto på Robertos gamle hjemmebane. Argentinsk TV, masser af tilskuere og det hele, og de kommer så til det her par 5 hul ind i skoven. Dogleg højere, så næsten 90 grader dogleg. Og Johnny Miller havde honnøren, havde lige vundet det sidste hul, og kigger så op på de træer der. De var altså lige en tand for høje. Så han beder caddien om et 5-jern, det var sådan cirka ned til knækket dernede. Så mens han står der og skal lige til at slå, så siger Roberto, der står lidt derfra, Johnny, der var i din alder, der gik vi ind over skoven. Hvis man ramte sådan en rigtig god en, så man nogle gange står man så lidt som en 8-jern tilbage i anden slaget. Det er ikke fordi, jeg skal blande mig, jeg synes bare lige, du skal vide det. Kameraet zoomer selvfølgelig ind til Johnny Miller, og der sker selvfølgelig det. 5-jern tilbage, og ud kommer driveren, og folk det jubler. Og Johnny han drejer lige køllen en tand ind i hånden for at få lidt ekstra loft på, og så giver han den et smæld hen over skoven. Og han ser faktisk ud til at klare det meget længe, til lige rammer den allerøverste gren på den allerhøjeste træ, og dumper ned midt i skoven, og dybt så blandt tilskuerne. Roberto han tager sit 5-jern, og så hen til højden og siger, du Johnny, undskyld, der er noget, jeg glemte at fortælle dig. Dengang jeg var din alder, der var træer cirka så høje. Nå,